Jeg hedder Allan, og jeg er naturhistoriker. Vi står her på en skelsættende dag, hvor vi simpelthen skal studere den såkaldte artspecialists form for socialisering. Og hvis vi er lidt stille, så lister vi hen, ja, hvor vi så vil kunne se den socialisere. Stille og roligt, stille og roligt. Hvis vi peaker her, så kan vi se, at de sidder der og socialiserer. De tør ikke kigge hinanden i øjnene, fordi det betyder simpelthen, at de challenger hinanden. Og der er ingen af dem, der er styrke nok til at slå hinanden ihjel. Så det er noget med, de dør alle sammen, hvis de prøver på noget. Men derfor er de nødt til at sidde med et redskab imellem sig og socialisere via programmering og systematisering. Det der er så en såkaldt en alfa-specialist. Slå den ned, slå den ned. Altså, det fungerer.